Så de her vandstreger ned af siden af bilen, det er jo det, der ender med at blive til kalkpletter, og det er det, der ender med at være sådan en form for kinesisk vandtortur for os, der godt kan lide at vaske bil. Det ender i rigtig grimme kalkpletter, rigtig grimme streger ned af en ellers nyvasket bil. Når det er, at du vasker din bil, så går du ud, og så ordner du dine fælge. Det gør du med en eller anden form for en fælgerenser og en pensel. Når du så har gjort det, så ordner du insekterne foran med en insektfjerner og lægger en eller anden form for forvask på hele bilen med din skumlanse. Når du har gjort det, så skyller du det af, så er alt skidtet blevet opløst og røget af. Så tager du din vaskehånd og din shampoo og din vaskespand, og så vasker du den rigtig grundigt. Skyller det af, og så tør du bilen. Eventuelt giver du den en eller anden form for en skylleforsejler først. Men når du så er færdig med det, så er der en eller anden begrænsning på, hvor håndklæderne de kan fjerne. Og hvis det er, at der stadig ligger vand inde i falser, i dørhåndtag, ned omkring spoilere, op omkring nummerplader, rundt omkring spejle og deslige, så er det, at du får de her pletter. Og det er der et par løsninger, der gør, at du kan slippe for. Løsning nummer 1, som er den løsning, jeg anbefaler, det er at bruge en blower. Med en blower, så kan du skubbe alt vandet af, du kan komme ind i alle kroger og kanter, og du kan få alt vandet ud første gang. Løsning nummer 2, det vil være at bruge en eller anden form for lille håndholdt blæser eller en løvblæser. Problemet med dem, det er, at de skubber ikke så meget vand, og der er som regel ikke et filter på, der gør, at det kan være, at der kommer urenheder med ud på lakken, og at du får rykket rundt på noget skidt, som du egentlig ikke havde lyst til, og du får lavet nogle småridser. Løsning nummer 3, det vil være bare at binde håndklæder rundt om dine spejler deslige, og så sørge for, at tingene ligesom bliver suget op, inden at de ender nede på jorden. Så hvorfor er det, jeg anbefaler, at man bruger en blower til denne opgave? Det er fordi, når vi forvasker, så gør vi det for at løsne skidtet, så det ikke ridser bilen. Når vi håndvasker, så gør vi det med så bløde ting som muligt, så vi ikke ridser bilen. Når vi tørrer af, så gør vi det med så bløde ting som muligt, så vi ikke ridser bilen. Men den allernemmeste måde at lade være med at ridse noget på, det er at lade være med at røre ved det. Har du en blæser, så kan du skylle stort set alt vandet af, så slipper du for at røre lakken, du slipper for chancen for at lave vaskeridser. Skulle uheldet være ude, og du har fået nogle kalkpletter, fordi du ikke har blæst af, eller fordi du ikke har taget et håndklæde rundt om dine spejle, jamen altså, så er der produkter som Carpro Spotless 2.0, som gør, at du godt kan fjerne de her kalkpletter alligevel, selvom de har siddet der, og selvom de er ret kras. Hvis du er i tvivl om det, eller har andre problemer i forhold til bilpleje, så kom ud i vores butik mandag til fredag, 10-18 eller lørdag imellem kl. 12 og kl. 15. Så skal vi nok rådgive dig så godt som vi kan. Vi ses!